zusammen. Nu er vi på vej til Madrid, studietur. Altså, hvorfor skal I lave så meget, når vi filmer? Altså, nu er vi på vej på studietur til Madrid. Hvorfor begynder alle at snakke, så snart jeg filmer alene? 5 minutter er det Københavns lufthavn. Videre. Det er udstigning til højre i togets køreretning. Okay, så nu er vi i Københavns Lufthavn lige om lidt. Der skal vi så vente sådan okay længe. Kan vi være sådan 5 timer i Frankfurt Lufthavn og sådan noget. Så det bliver super dejligt, hvor vi skal mellemlande. Det har været en lang tur. Vi var oppe klokken 4:10 i morges. Ja, jeg var klokken 3, skal jeg lige sige. Vi har kørt i bus og tog. Og vi har snakket. Så nu ses vi i Københavns Lufthavn, hvor vi kan lave nogle swag indslag til jer. Vi er der klokken, den er swag. Hej hej. Jeg elsker bare den her vinkel. Den er ikke god. Nu er vi ankommet til lufthavnen, og vi står og skal tjekke vores kufferter ind, og det går ikke så godt. Det virker ikke. Så nu venter vi i en kø. Ja. Der skal vi alle gode YouTube. Godt, jeg kan tage seriøst. Nej, det kan jeg ikke. Jeg ser også altid sådan i min vokse. Så nu, men jeg kan prøve at tage det seriøst. Nu sidder vi i... Nej, jeg kan ikke engang se. Nu sidder vi ved gaten. Og say no to racism. Prøv at få lidt mamse. Vi har spist lidt chokolade. Hvem fanden ringer til mig? Ved gaten. Oh yes. Det er vi. Ja, og vi skal borte om en halv time eller sådan noget, så det er jo dejligt. Så skal vi med flyveren, og jeg skal sidde ved sådan der vores lager. Nu er vi ombord på flyveren, og det er mega heldigt mig og Freja, vi skulle lige komme til at sidde sådan her. En lille hurtig bytte, nu flyver vi til Frankfurt. Ej, kan du så få det ud af mit ansigt? Caroline Hansen, giv mig status. Hvad er klokken? Og vi skal flyve først om en time. Det bliver så dejligt at komme ned til Madrid. Men lige nu er det bare ikke så dejligt at vente hele dagen. Så nu har vi fundet et perfekt spot, hvor vi kan ligge og lukke vores busser. Her ligger Hansen. Så og vi er de eneste måde. Så det... Ja. Yeah. Jeg har ikke noget at sige, så vi ses. Nu er vi endelig kommet i toget. Okay, piger. Der er virkelig lortevejr her i Madrid. Men vi håber på, at der bliver bedre vejr. Herovre der sidder jeg sådan. God! Eat it, honey. Nu er vi ankommet på motellet. Vi endte som med at få et 10-mandsværelse i stedet for 6-mandsværelse, men det er meget hyggeligt, det er ret stort. Nej, hej YouTube. Det er faktisk fedt. Vi laver lige roomtour en dag, ikke lige nu. Hernede sover Freja. Så er der simpelthen slikkepinden på sengetøjet. Og nu skal vi ud og se Madrid lidt. Nu skal vi ud og gøre Madrid udsigt. Det er vildt lige nu. Altså, der er mange mennesker. Det går ned. Vi har fået ud det søde lille motel her. Oh nej. Så er vi done med cervezas, så skal vi hjem, ikke Emma? Vi bønner! Nu er klokken... Vild nat. Klokken 12. Og nu skal vi indenfor, vi skal være helt stille. Så nu afslører jeg lige vloggen, og så ses vi i morgen. Nu er vi stillet op, day 2. Vi er faktisk pisse friske, men vi har sagt ikke sovet særlig meget. Nu skal vi ud på et gymnasie i dag. Det bliver meget spændende. Ud og snakke noget spansk. For det kan vi jo. For det kan vi sygt meget. Ej, hvor flot. Jeg kan lide det. Så er vi fandme i skolen.
Vi fatter ingenting. 0. Sygt sørgeligt. Vi kan godt lige have nogle intervjuer, de andre kan. Hvad siger du til en oplevelse? Hvordan var det at snakke med spanskere? Kunne du godt forstå, hvad de sagde? Ja. Snakkede du spansk? Kunne du godt forstå, hvad de sagde? Nej, snakkede du engelsk? Fattede de godt det? Ja. Fik du i skole? Nej. Var det nogle søde piger? De tænker ham fucking meget ud. Så en god lyshøde en. Ja. Hvorfor filmer den dig? Du skal vende kameraet. Ja, og så skal du vende den der. Ja. Så er I estudiantes en Dinamarca? Ja, tak. Kan I se skolen, vi står på? Vi kan få en bane. Mega nøjer. Ligner lidt et fængsel. Det gør det faktisk. Se derhen, der er hegn og det hele. Trammer foran vinduerne. De var meget søde. Og nu tror jeg, vi skal hjem. Eller jeg ved faktisk virkelig ikke, hvad det er, vi skal. Hold kæft, hvor man bare føler sig røvdum. Ja. Altså, vi troede, vi var gode til spansk. Det var vi ikke. Sí, sí. Cervezas, por favor. Dos cervezas. Det er den vigtigste sætning, venner. Den vigtigste sætning. Nu har vi fået fritid, hey! Det har vi jo lavet, vi har kørt i bussen mega længe, og jeg skal mega meget tisse, og vi skal finde noget med mamse. Nu skal mig og Caroline have mad. Only date. Du kan gøre sådan her. Oh look. Oh look, oh look. Nu har vi været hjemme og tisse, og nu skal vi ud på, hvad skal vi ud? Vi skal sådan se alle mulige ting. Ja. Turister. Turister. Det mener jeg. Det mener jeg kraftigt. Er det vi ligger op ad en million trapper. Er det en lort? Og vi skal op på rooftop. Spændende, spændende, spændende. Er det rooftop? Så er det rooftop. Rooftop. Det er rooftop. Det er ikke varmen. Det er rooftop. Det var så. Jeg kunne mærke det. Ej, hvor er det her fedt. Ej, her er lækkert. Man må godt tage det med op, så. Nej, det kan jeg. Nu har vi været på tagterrassen og drikke drinks, fordi det ved jeg slet ikke, om jeg har sagt, men der skete det, at de ting, vi skulle i dag, det havde løbet. Så super godt research, vi lige har foretaget. Det er meget fedt, fordi så fik vi fri allerede kl. 3, så vi har drukket cervezas, selvfølgelig til maden. Nu er mig og Hansen gået ind for lige at slappe af, inden jeg skal igen og igen, og Hansen, hun skal holde yes, der en sen en. Og så vil jeg spise de her frøderen ting, jeg har købt hernede. Principe baritas. Det ligner, du sidder i sådan en krybe eller iskoldt, mand. Nu får jeg lige vlogget om de der stive mennesker, hva'? Kommer I med nu, eller? Ja, for satan. Nu? Der har mig og Hansen været ude, vi skulle finde en eller anden butik, men den fandt vi ikke, så vi fandt en anden genner, som var ret fed. Og nu skal vi op og hygge på tagterrassen med de andre piger. Jeg vil gerne have. Så sagde jeg sådan til dem. Ja. Så? De kommer. Jeg tænkte bare på, er du kendt, eller? Ja, okay, hej. Nu står vi i elevatoren, og vi har lige drukket én drink. Så skal vi lige ud og spise noget mad. Og klokken er ved at være 10. Så vi skal lige, når han har lidt varmere tøj på, for det er lige en lille smule koldt. Åh, hvorfor har jeg trykket på alle knapperne? Så er der en gango i... En gango i Estar. Er der casa de toiletto i, eller la casa de... Nummer casa? Dos toiletto i. La casa los versos. Las bedres. I las skriveboras, I las skabers, der er nu heroes. Kelsen har fået en lille blå hat. Nu skal vi ud og spise ramen. Så glæder jeg mig virkelig til at komme i bad, fordi look at this, honey. Ej, prøv at se her. Er det sikkert? Nej, det gør det alle sammen også. Ej, prøv at se. Ej, hvor er det skørt.